Her der har vi den nye Q4 e-tron som SUV-udgaven, og det er altså en helt fantastisk bil. Den vi kigger på her, den har fuelstræk, den har det helt store batteri, og den byder på virkelig god brugsværdi, når man kigger ind i bilen. Der er god plads ved forsæderne, og der er god plads ved bagsædet, og bagagerummet det er faktisk også meget pænt i bilen her. Kigger man ind i bilen, så har man altså en førerplads, der er virkelig lækkert indrettet. Skærmene er flot integreret, og der er anvendt lækre materialer. Der er måske lige et par enkelte steder, hvor man siger, at plastikkvaliteten ikke er helt på Audi-niveau. Men samlet set, der må man altså sige, at Audi de har virkelig formået at skabe en bil, der skiller sig ud, og som er lækker hele vejen igennem.